Jeg tænkte på, hvad var det nu, vi fik for en lektie i dag? Jeg har lige glemt at skrive det ned. Hvad vi fik for i dag, det var i matematik, side 38 på side 52, mener jeg, det var i matematikbogen. Okay, mange tak skal du have. Ja, det var så lidt. Jeg tænkte på, kan du være sammen på fredag? Ja, jeg kan godt være sammen på fredag. Hvor skal det så være henne? Hallo, Sille? Sille? Hallo, Sille, er du der? Jamen Sille, skal hvad der galt? Ikke noget. Jeg går op på værelset. Vent, hvad der galt? Kom nu. Ikke noget. Sille, der er telefon. Jeg tror ikke, det er klassen. Hej. Hej Sille. Vi så ned i skoven, og vi ved, du står kvinden. Vi har din mobil, og hvis du sladrer til nogen, kommer du snart op til din sky. Vi ved, hvor du bor, så hvis du prøver at narre os, vil du spilde vores tid. Hvem var det, der ringer? Det var Frank og Lasse. Okay, du siger også, du er kedelig, ikke? Jo. Ja, hallo, det er kriminalpolitiet. Ja, vi kigger på sagen. Ja, goddag, det er politiet. Jeg tænkte på at gå den her vej hver dag hjem fra skole. Har du set noget mistænkeligt her på det sidste? Her er mit visitkort. Ring, hvis du ser noget. Jeg er lige bag dig. Vi ved, hvor du bor. Skynd dig hellere hjem. Nu vil jeg lige få lov til at snakke med din gode ven, politiet. Jeg vil ikke stop! Nej! Hjælp! Dette var Sille, I fik lov til at høre. Det ville være hendes sidste ord, med mindre at de kommer med 1 million kroner. I skal lægge dem i udkanten af skoven, nede i skraldespanden ved siden af en stor bænk. Hvis pengene er der, kan I finde Sille i den anden ende af skoven på bænken. Men hvis ikke, slår vi Sille ihjel. Ved din sidste bøn. Lad mig komme op til min sky.